Jeg synes, det var rigtig fedt at komme på Aarhus Universitet sammen med andre medstuderende, der synes præcis det samme er sjovt. Det er egentlig i orden at nørde, og det er i orden at synes, at det felt, man nu har valgt, at det er spændende. Forskerne, kan man sige, er egentlig på studiet, og de vil rigtig gerne snakke, for man kan se deres passion for området. Og det giver da utrolig meget motivation til selv at lægge kræfter i det. Så jeg synes, Aarhus Universitet skaber et godt fundament for det, jeg gerne vil nå.